Hvis vi spiller sådan en. De fire. Ja, vi må godt prøve. Vi prøver bare. Vi har øvet rigtig meget, fordi jeg har boet i Schweiz. Så det er jo ligesom, hvad der sker. Det er rigtig forberedt. Okay. Skabslågen i skænken og løfter ud en støbet bars, så bryder du rundt under sengen og finder en plade, der passer til os. Og det er ikke tit, jeg ser dig danse, men når du mærker ind, hvilken rytme, så sker det af og til. Du er bare dig, og for alle de